Altså, Malene, kan vi godt snart tage hjem nu? Og har altså været her længe. Kan vi ikke bare gå? Vi skal lige huske at gå ud gennem klubben, så vagten ikke lige ser os, ikke? Hey! Vågn op, folkens! De er gået. What's up? What's up? Hvad så? Sket noget fedt for tiden? Jo, altså... Jeg byttede om på 2-0 i går. Hun så godt nok forvirret, og hende der spottede mig. Nice. Hvad med dig, hoved? Jeg har lige fået ny montrevæske. Den gamle var blevet helt grumset. Nu kan jeg se mamma-montren igen. Luksus! Har du set hende den lækre nede i montre 10? Nej. Er hun ny? Ja, kom i går. Virkelig flot skåret. Eksemplarisk study body. Spot on! Hey hoved. God aften, Ben. What's up? What's up? Ben, hørte jeg rigtigt? Byttede du rundt på 2 nåle igen i går? Det er bare ikke okay. Slap af, hoved. Det er bare en eksamen. Nej. Du må forstå, anatomieeksamen er noget specielt. De sidder oppe til de sene nattetimer og kigger på ligamenter i dagevis. Ja. De ser virkelig til ekstremiteter i jagten på den mest superior karakter. Personligt synes jeg, det er flot, når de både kan de centrale dele af pensum og de perifære detaljer. Ja, man kan jo næsten sige, at de har ben i næsen. De kan virkelig manus helt udenad. Nå ja, forresten. Vi har fået en ny montron. Er du klar til at hilse på en hoved? Ja, spændende. Er du sikker? Er du helt præparat? Ja, hoved. Jeg er klar. Hey, hånd! Er du der? Hola, amigos nuevos! What's up? Forstod I et ord af, hvad hun sagde? Er hun dissekeret her i landet? Nej. Hun er på udveksling fra Mexico. Hun så sit snit til at komme til Danmark i et halvt år. Du ved, carpe diem. Nå, men spændende i hvert fald. Velkommen til. Så er det Mexico i støj og kip proces, messes. Det er noget meget rart med noget nyt kød her i Monsen. Quiero guacamole, salsa. Fiesta la playa, y tacos, y body tequila, con mucho sal, que se lama de la mano. Stop! Få den hånd væk! Jeg ved ikke, hvor den sidst har været. Hoved, hun vil jo bare give dig hånden. Nej, hun skal ikke lægge hånd på mig. Jeg er skrøbelig, og eksamen er kun et par dage væk. Der bliver de værste præparater valgt ud. Tænk at blive rørt ved igen. Jeg ville da gerne være eksamensapparat. Sådan at blive ad på kinden af en sød studine. Ad på kinden? Nærmere revet i to. Har du set, hvordan de behandler præparater til eksamen? Jeg hørte, at hovedet nede for montre 5 røg direkte i den røde balje på den våde studiesal efter endt eksamen. Han var helt kageput. Jeg tror, der kommer nogen. Vær helt stille. Una persona más. Jeg når det aldrig. Jeg har simpelthen været så dårlig til at spotte i dag. Hvordan når det? Hey, Ben. Klø mig lige i nakken. Åh ja. Og lige lidt længere Kavdal. Åh ja. Ej, okay. Ej, så nu må jeg simpelthen bare prøve igen. Okay, montre nummer 7.
Blå prik. Nervus facialis ramus psychomaticus. Temporalis. Nå, okay. Den her, den kan jeg godt huske. Blå prik. Musculus soleus. Nervus tibialis. Hvad er det her for et præparat? Hallo? Er her nogen? Jeg tror, hvis jeg er ved at blive lidt stresset. Jeg burde måske tage hjem. Og sove? Bare rolig. Det skal nok gå. Hvad fanden er det for en spektakel? Er det dig, der sidder dernede og larmer, eller hvad? Eller er det dig herovre? Er det sgu dig dernede, eller hvad? Ah, du ved det. Det er bare jer, venner. Hey, homie. Hey, man. Nå, kan I have en god aften? Godnat. God vagt. Buenas noches.